Goddag. I dag der skal vi lave opgave 28. 128. 128. Yes. Sådan der. Og det er en grupperet observation med nogle intervaller. Så yes. Der står, i et område undersøgte man omfanget af sort arbejde. Tabellen viser fordelingen af ugelige timetal anvendt på sort arbejde. Så har vi en tabel, hvor der står timer per uge og antal eller andel af den voksne befolkning. Ja. Og så skal vi bestemme 90% fra timen og gøre... Skal vi lige skrive skemaet ind måske? Jo, men det har vi sgu ikke gjort. Så vi kører bare videre. Okay. Vi skal bestemme 90% fra aktiven og gøre rede for, hvad det betyder. Yes. Så først så starter vi lige med at skrive skemaet ind som intervaller. Yes. Eller det første del af i hvert fald. Det er timer per uge. Først så har vi 0 til 0. Jeps. Så har vi det næste, det er så fra 0 til 4. Det gamle. Op til det nye. 9 til 9. 4 til 9. Så har vi sgu 9 til 19. Og 9 til 40. Jeps. Så det er vores intervaller fra start til slut. Men før at vi kan finde, skal vi trykke på det, så det står. Jeps. Og så den anden del af tabellen, det er så andel af den voksne befolkning, der så udfører sort arbejde. Og det er så både hyppigheden og frekvensen, fordi at det er opgjort i frekvens. Den første, det er 87,1. Skal vi skrive det sådan? Skal vi gøre sådan her? Så vi laver det om til procent til sidst. Så er det 0,03. 0,003. Ja. 0,017. 0,019. Okay, hvad skal vi gøre? 0,01. Yes. Sådan, og så laver vi lige det om. Til procent. Yes. Bum. Jeps. Så. Det viser, at vi kommer til nu. Ja, det skal vi nok gøre også. Det er sgu meget god idé. Sådan her. Jeps. Og så næste, det er vel at finde intervalmidtpunktet. Og intervalmidtpunktet, det er jo lige med det her. Plus det her. Og det er så divideret med 2. Så finder vi intervalmidtpunktet. Det er selvfølgelig 0. Så kan vi lige trække det ned her. Og så har vi så lige intervalmidtpunkterne. Yes. Så er det noget stemt. Du er med baggrundsmusik. Ja, baggrundsmusikken er sgu væk. Yes. Det næste vi så skal have fat i, det er den kumulerede frekvens, hvor vi kan lave en zonekode på det. Og den kumulerede frekvens, det er jo så, først er det jo den her. Men den næste, det er så den gamle her, plus den nye. Den kan vi så også trække den her. Ja. Så skal vi så have bidraget til gennemsnittet. Som jo er lige med, hvad er det nu, det er lige med, er det ikke den her? Gange. Den her. Nej. D4, C4. Så det er stabilt der. D4. C4. Okay, nå ja, det er derfor vi skulle have fat i intervalmidtpunktet. Det er fordi at det er hyppigheden gange intervalmidtpunktet. Yes. Den kan vi så også trække ned. Og hvis vi så lægger dem sammen hernede, så finder vi så middelværdien. Det kan vi lige have her. Så det er vores middelværdi, og det var en af de opgaver, det var en af opgavens underopgaver, det var at vi skulle finde middelværdien. For det ugelige timeantal anvendt på sort arbejde i uger. Jeps. Så det har vi så nu. Nu mangler vi kun at bestemme 90% fra timen og gøre rede for, hvad den betyder. Og der skal vi bruge en kurve. Jeps. Så vi sætter lige sådan en sumkode ind her. Og sættes. Jeps. Og der skal der også nogle data ind. Jep. Hvad skal vi kalde den? Den kalder vi opgave. Så x-værdierne, det skal så være
Det skal være interval. Det skal være interval. Okay. Ja, det kan nok være. Jeps. Ja. Vi har en god vittighed. Ja, nej, jeg har sgu ikke lige nogen vittigheder, så nej, vi starter med at sætte y-vurderingen, så det skal i hvert fald være den kumulerede frekvens. Jeps. Og den anden her, det skal være det skal vel være slutintervaller. Det skal være slutintervaller. Nu kommer det hele tilbage, som var det i går. Så får vi ikke brug for nogen joke i dag. Nej, det gør vi sgu ikke. Jeps. Så her, der har vi så vores kurve. Ja, og normalt der vil man måske blive bedt om at finde kvartilerne og alt det der, men det skal vi ikke i dag, så vi behøver ikke at ændre på det her. Vi kunne selvfølgelig godt lige ændre på den her nede, for at gøre det lidt mere overskueligt, så vi ikke lige har de der 45, men vi kun har de 40 her. Det var 405. Nej. Sådan. Og så behøver det vel heller ikke helt at gå. Det kan vi ikke bruge. Nej, det kan vi ikke. Sådan. Ja. Og så skal vi finde ud af, hvad 90% fraktilen var, så vi går ind her og finder 90. Den kan godt blive svært at se med den der, så skal vi lige have lavet om til... hvad skal det være? Hvad skal vores underordning være? 2? Ja, 2, det er det. Kan vi lave den til 1? Skal vi prøve at lave den til 1? Se hvad der sker. Vi gør et forsøg. Ups. Hold væk. Måske kan vi trække lidt ud, så det er lidt mere overskueligt. Sådan, det bliver godt. Ja, så nu kan vi se, at vores 90% fraktil, den ligger faktisk lige mellem 1 og 2, så den ligger på 1,5. Så vi der. Yes, det er 1,5. Tilbage. 90%. Yes. 1,5. Yes. Så ja, det var så det. Og hvis vi skal fortælle, hvad det betyder, så betyder det, at 90% af befolkningen har brugt 1,5% timers Sort arbejde. om ugen. Yes. Ja, det var det. Over and out. Over and